Skat, kan du huske dengang, vi så Bonanza? Ja tak, bare giv mig et glas af det. Nej, skat. TV-serien Bonanza, vi sender TV i sort-hvid. Jeg ved ikke, hvad det er for en slags. Jeg vil bare gerne have det, jeg plejer at få. Det er en orange, tak. Skat, du hører ikke efter, hvad det er, jeg spørger dig om. Jeg spørger dig om. Du ikke lige sød og være stille. Jeg sidder jo lige her og ser på TV, ikke? Følg med i noget. All of a sudden, there were a new light in the town. Doesn't mean very much. We automatically think that's something. Eruption crucial ligament back of the leg to me. Well, Alex, you ready? Congratulations. How many good deal at the moment? Well, Alex, many, many congratulations. How good does it feel at the moment to know that you're... When any player goes down and then doesn't move very much, you automatically think that's the same thing. That runs to everybody's mind in 17 months. Now, when you signed Eric Cantona back in 1993, it was a career threat. Sover du? Nej, jeg var bare lige ved at finde frem til en artikel i avisen her for at se lidt nærmere på den. Du skal ikke lyve overfor mig. Jeg har stået der et stykke tid nu. Du sov! Jamen, nu skal man ikke. Men det gjorde jeg altså ikke, for jeg fangede, det var den her artikel, der fangede min opmærksomhed, og inden jeg tænkte bare over, at jeg var ved at prøve den her. Jeg tænker lidt, at det er ligesom om, jeg kan læse uden briller, det synes jeg er lidt mærkeligt. Jeg plejer jo at læse med brillerne på. Du kan jo ikke læse uden briller. Du kan ikke sidde og se tv og så også læse avis samtidig, så må du slukke tv'et. Jeg ser ikke tv'et og læser avis på samme tid.
Det så bestemmer jeg det selv. Ja. Nå, jeg er suk. Aha. Nå. Vi har været over sammen over 30 år nu, og jeg ved, hvornår du lyver. Jeg kan ikke svare om det. Jeg ved det udmærket godt. Og jeg er det værste frem i mig. Herregud. Nå, skat, jeg kunne jo ikke finde på at lyve over for dig. Det ved du da. Men ved du, hvor mine briller de er? Nej. Men jeg kan da lige kigge efter dem. Automatically think that's something serious. That runs through everybody's mind and certainly through mine as well. The ruptured cruciate ligament back in 92-93 was viewed as a career-threatening injury. Would you say that, boy? But then I was determined to get back bigger and stronger. Sky Sports is in a league of its own. This is why. Sky had a commercial. Var det glas, der blev smadret? Jeg er bare ved at banke noget flæsk ud til aftensmaden, min skat. Kunne du finde mine briller? Nej. Jeg ved simpelthen ikke, hvor de er henne. Har du lyst til at putte lidt sammen med mig i aften? Nej. Nej, jeg er træt. Jeg er ikke at læse med briller.
det her? Hvorfor er den her sok helt stiv? Det må du selv regne ud. Fy for den, så kan jeg bedre forstå det givet put med mig. Ah.